Søren Løvind. Tversgaard ligger længere ind i feltet. Gammelby op. Der er så muligheden. Der er ikke offside. Der bliver rynket, eller bliver rynket på hovedet hos linjevogt. Ryan Johnson Laversen med indlæg over til Jakob Barrett. Fra en Laversen til en anden Laversen. Og så står det altså 2-0. Ja, ikke til familien Laversen, men til OB. Det er fremragende.